Men... Hold det sgu da ikke gaver. Nej! Okay, kom så. Kom så. Op i igen. Kom så, op igen. Det skal du nok gøre. Ja, og så slår du. Kom så. Nej, det er ikke slå. Kom så. Ja. Skal du slå? Slå, Kamme. Du skal slå den. Kamme, vil du slå den? Kan du slå den? Ja. Nej! Så er det i stuen. Nej! På morstuer. Nej! Så 6. Til selv. Nej!